Jeg er jo rigtig glad for den her invitation, og ikke kun fordi, at det er jo dejligt at kunne markere og fejre murens fald, men også fordi, at det er CEPOS, der står som vært for den her markering og for den her event i aften. Jeg har jo aldrig lagt skjul på, at vi må kigge ud over skattemuren og kigge ud over den verden, som ligger uden for den mur. Og det gør vi så ved den her lejlighed, og det er jeg rigtig glad for. Jeg har givet mine bemærkninger og mine kommentarer her overskriften: Muren er faldet, muren længe leve. For selvom vi fejrer murens fald i disse dage med god grund, og jeg glæder mig over, at altså en af de ting, jeg glæder mig over i forbindelse med murens fald, er, at der er vokset en hel generation op, der er nødt til at google Berlinmur, jerntæppe, den kolde krig. Det er en glæde for en, der er vokset op med muren og med jerntæppet, så at sige, i mit tilfælde på begge sider af jerntæppet, at kunne kigge mig omkring og se, at jamen, det er på mange måder en glædelig verden, at det her ikke er længere noget, vi vokser op med, og at de unge er nødt til at google for at finde ud af, hvad det her nu var for noget. Så selvom vi fejrer, og grunden til min lille finte der med muren er faldet og muren længe leve, er, at selvom vi fejrer murens fald i disse dage, og dermed hvor mange af os så som slutningen af den kolde krig og starten på en ny verdensorden, så har vi jo opdaget, at for nogen er den kolde krig aldrig sluttet. At de usynlige indre mure aldrig forsvandt. Og vi har nu i cirka 8 måneder levet med, hvad man kunne kalde en Krim-mur. Og den er jo ikke bygget af beton, og den er, eller mørtel og jernstolper eller pigtråd, men er noget mere modstandsdygtigt i virkeligheden. Nemlig holdninger og værdier og overbevisninger, altså det stof, som fordomme og dogmer og paranoia og magtbegær og ufrihed er lavet af. Og krig må man vist tilføje. For Krimmuren har foreløbig kostet omkring 4.000 mennesker livet, tvunget knap 1 million mennesker på flugt og spredt ødelæggelse og sorg, ikke kun i Ukraine, men også langt borte fra Ukraines grænser, efter nedskydningen af HM-17, som man ikke lige skal glemme i forbifarten, hvor 300 mennesker omkom på en smuk sommerdag, hvor ligene regnede ned over de ukrainske solsikkemarker. Med Vladimir Putins seneste stunt, som jeg kalder det, og jeg kalder ham for statsmanden, fordi han har jo rendyrket den her evne til at springe ud på alle mulige måder og i alle mulige inkarnationer, både på den politiske scene og på den fysiske scene, som han er en supermand. Men med hans seneste stunt, som startede i marts på Krim, så fik vi jo alle sammen et wake-up call, der rykkede os ud af de vildfarelser, vi tilsyneladende havde levet med i cirka 25 år siden Berlinmurens fald, nemlig at kløften mellem Vesten og Rusland var en del af the end of history, som Francis Fukuyama er blevet verdensberømt på
at have proklameret. Putin ville også have andel i den her verdensberømmelse, hvad at erklære, at den historie, den er ikke en skid død, for nu at holde os til det vulgære sprogbrug, som Putin selv ynder at benytte sig af. Hvis man skulle se på, hvordan det her har udfoldet sig i det her forløb siden marts måned, så er der et centralt citat, som vi har hørt utallige gange. Og ikke tilskrevet, det er Putins citat, hvor han i begyndelsen af sin præsidentperiode, jeg tror det var i slutningen af den første eller begyndelsen af den anden, sagde, at den største geopolitiske, altså Sovjetunionens sammenbrud, var den største geopolitiske katastrofe i det 20. århundrede. Og det er så det, man hører. Men man hører ikke hans forklaring på, hvad katastrofen gik ud på. Nemlig, at det her blev sammenbrud, Sovjetunionens sammenbrud, blev for det russiske folk et virkeligt drama. Det er det, tragedien består i, nemlig at mange millioner af vores borgere, som han forklarede, og landsmænd, fandt sig selv pludselig uden for russisk territorium. Og som han sagde i en senere tale her, faktisk ved annekteringen af Krim den 18. marts, at han sagde, at millioner af russiske landsmænd gik i seng i et land og vågnede dagen efter op i et andet land. Altså hele den russiske diaspora af alle dem, der havde levet i sovjetrepublikkerne, cirka 25-30 millioner mennesker, blev fra den ene dag til den anden adskilt fra deres fædreland. Det er et centralt dogme, som man har udviklet, fordi det er også den situation, det russiske mindretal i Krim er havnet i. Og som Putin jo i mange år, det er ikke noget nyt, det er noget, han har kredset om i årevis, og nu rendyrket som et nyt russisk dogme, der skal legitimere og forklare, hvorfor Rusland ikke bare har pligten til at beskytte disse russiske mindretal, hvor end i verden de måtte befinde sig. Disse 25-30 millioner, det er Centralasien, det er Kaukasus, det er de baltiske lande selvfølgelig, og selvfølgelig også Ukraine med deres, 7 millioner russere, alt i alt måske det omkring, der har levet i Ukraine. Det er Ruslands pligt og ret at beskytte disse mindretal, når man skønner, at deres sikkerhed og deres interesser er truet, og de er ved at blive løbet over ende, og de bliver diskrimineret. Det er det, der har givet Putin grundlaget for at tale om den russiske verden, som også er blevet et af de centrale dogmer eller doktriner, faktisk det, man kan kalde for Putin-doktrinen. At Rusland har ret til at komme disse befolkningsgrupper, disse russiske landsmænd til undsætning, uanset hvor i verden de måtte befinde sig. Det er interessant at se det så i sammenhæng med, at vi i dag hører stemmer i vores del af verden. Jeg kalder det for sådan en del af the blaming game. At det var i virkeligheden os, der forhastede os. At der ikke tog hensyn nok efter Berlinmurens fald og Sovjetunionens sammenbrud, at vi ikke tog nok hensyn til russiske interesser. At vi forhastede os med at indlemme eller at optage de øst- og centraleuropæiske lande, og det, der har særlig interesse for os selvfølgelig, de 3 baltiske lande i EU, at vi åbnede dørene til dem, og sidenhen, nej, det skulle vi ikke have gjort, fordi det var jo, Rusland var jo tvunget i knæ, og vi pressede alt for meget, og det er klart, at det har skubbet Putin efter alle disse år
i den retning. Vi var ikke hensynsfulde nok. Jeg synes, og det er ikke så sjældent, vi hører den argumentation, og den afviser jeg kategorisk, fordi jeg mener, at det er i virkeligheden historieforfalskning. Dels mener jeg, at det var en historisk chance, og heldigvis har vi politikere også iblandt os i aften, der så det med det samme, at det her var en historisk chance og opportunity, og et vakuum, der opstod i vores del af verden, som ville blive fyldt, og at man skulle handle nu og her. Og jeg tænker, at der er ikke mange, der, i hvert fald jeg, priser mig lykkelig for, at vi så den chance, og at vi gjorde det, og at vi åbnede vores døre. Men den anden del af argumentet er, at jeg mener heller ikke, at det er i virkeligheden forvanskning af historien, og det er en del af den russiske propaganda, at det var Vesten, der udnyttede, der tvang os, der ydmygede os, der pressede os ind i et hjørne, som Putin ynder at sige. Jeg mener, det jeg så var, at vi åbnede vores markeder, at vi var parat til at stille op med nødhjælp og alle mulige hjælpeprogrammer med udveksling og skoling af russiske professionelle. Og vi tog dem over, vi sendte folk over, og vi begyndte at investere i Rusland. Vi optog, altså G7 åbnede sine døre og optog Rusland, selvom der var meget, der talte for, at Rusland i virkeligheden på det tidspunkt slet ikke var kvalificeret til at blive et medlem af den eksklusive gruppe. Men vi gjorde det, og vi åbnede også døren til WTO og sagde, værsgo og kom ind. Det tog ganske vist 19 år, men men det er alt sammen ikke et tegn på, at man prøvede at skubbe Rusland et eller andet hjørne, at man prøvede at udnytte situationen og udnytte deres svaghed til vores fordel. Det vigtigste, vi åbnede dørene. Jo, at vi som en tillidserklæring, at vi lagde vores energisikkerhed i hænderne på Rusland, og dermed altså jeg synes, det er en kolossalt vigtig tillidserklæring, og på den måde også var med til at opbygge den fremgang, den stabilitet, den velfærd, som Putin i dag får kredit for. Jamen, hvis jeg skal runde af, så vil jeg gerne sige, at den form for forståelse, eller den form for blaming game, som vi er vidner til, er jo i virkeligheden altså det, man også siger, jamen der blev jo afholdt en folkeafstemning på Krim, og det var jo et udtryk for flertallets vilje. Og come on! Altså som om, at det her, som om midler som pression og manipulation og våbenmagt, som der jo var tale om, kan skabe rammerne for en folkeafstemning, som vi kan acceptere uden internationale observatører, faktisk uden for al lands lov og ret, international ret. Så det er en uheldig, synes jeg. Jeg synes ikke, vi skal begynde at kigge indad. Vi skal se, hvad vi er op imod, hvilke mure, der er blevet stående og bliver bygget i dag, og så glæder os over, at den mur, vi tager, hvis fald vi markerer i dag, faldt og åbnede muligheden for, at vi kunne komme alle de andre lande i Central- og Østeuropa og i Baltikum til undsætning og give dem en chance for at udvikle sig som åbne, demokratiske og først og fremmest frie samfund. Det vil jeg gerne slutte med, selvom jeg havde tænkt mig, at jeg ville sige noget mere, men tak for jeres opmærksomhed. Tak for invitationen. Det her 25 år med muren, jamen det skal jo ses i en langt større sammenhæng, fordi der skete så mange ting i den der vidunderlige periode, 89 til 91.
Og det med murens fald, det var jo bare en af mange begivenheder, som var afgørende for, hvordan Europa derefter udviklede sig. Det synes jeg, man skal have for øje, fordi det starter jo i virkeligheden med det i Polen, hvor rundbordssamtalerne fører til dannelse af de første ikke-kommunistiske regeringer. Så det, der bliver helt afgørende for det videre forløb, det var det, der skete i Ungarn, da den ungarske udenrigsminister Gyula Horn drog ud og fysisk begyndte at klippe hul i jerntæppet. Jeg har på væggen derhjemme et lille stykke pigtråd, som jeg fik af ham dengang, til minde om, at her blev jerntæppet for første gang gennemhullet. Og så sker der alle de der udrejser fra Østtyskland mod vest, og så kommer murens fald, og så kommer der jo senere begivenheder kulminerende med de baltiske landes frigørelse og endelig Sovjetunionens fald. Men når muren spiller så stor en rolle, så er det, fordi muren er jo i sig selv et glimrende billede på, hvad det var for et grundlæggende problem, vi stod med. Det er et problem, der er beskrevet vældig godt af en polsk filosof, der hed Stanislav Jarczylecki. Han sagde, jeg kan til nød leve med skilte, hvor der står adgang forbudt, men jeg vil altid bekæmpe skilte, hvor der står udgang forbudt. Og muren var jo i sig selv et symbol på, at det var altså en verden, hvorfra udgang var forbudt. Og muren, ja, jeg har selv forskellige personlige erindringer om den. Jeg kan huske, at de begyndte at bygge den i 1961. Der aftjente jeg værnepligt, og vi blev puret midt om natten og fik udleveret skarp ammunition og blev sendt ud og bevogte sjællandske depoter. Så det var noget, der blev taget særdeles alvorligt dengang. Og senere har jeg haft lejlighed til at besøge muren på begge sider. Men det, at den så lige præcis faldt den aften i november 1989, hvor en dristig oberstløjtnant i Fopo, som havde kommandoen ved Bornholmerstraße, han gav sine folk ordre til at lukke grænsebommen op og lade være at skyde. Jamen, at det pludselig skulle ske der, det må jeg indrømme, det kom som en overraskelse. Og når I hører nogen gå ud og sige, ja, men det havde vi jo forudset, og vi vidste, det ville komme, skal I ikke tro på dem. Det kom som en kæmpe overraskelse. Bare for at illustrere, hvor stor overraskelsen var, selv for dem, der vidste bedst, kan jeg sige, at præcis en måned før, den 9. oktober 1989, der var min kone og jeg hjemme hos Genscher og hans kone i Bonn. Vi spiste middag, og Genscher fortalte om besøget, han havde været på den tyske ambassade i Prag, hvor han havde set de der 5.000 mennesker, der sad og ventede på udrejsetilladelse. Hvis ikke I har set den lille filmstump, som kan findes på YouTube, hvor han fortæller dem, at i morgen kan I rejse, og så høre det begejstringsbrøl, der kommer derefter, så skal jeg altså gå ind på YouTube. Genscher, Prag, 1989, så ligger den der. Men vi sad så der og så fjernsyn. Oktober 1989. Vi ser de store demonstrationer, der var i Leipzig, hvor folk gik på gaden med skilte, der sagde, vi har sendt deres folk. Og jeg siger så til Genscher, hvornår tror du, at muren vil falde? Nu skal vi jo igen med en længere proces, sagde han. Honecker, han er slidt ned. Så kommer ham der Egon Krenz, og han er idiot, så han kommer ikke til at sidde ret længe. Og så nævnte han en række navne, og det vil tage sin tid. Og skal vi sige, i begyndelsen af det nye århundrede, der tror jeg, det kan ske. Og jeg tænkte, wow, det var optimistisk, det her. Men han ved jo noget, han er som gammel indenrigsminister, der har han vel stadig forbindelser til Bundesnachrichtungsdienst, så han ved sikkert, hvordan tingene udvikler sig. Og jeg tog hjem vældig optimistisk og glad over, at tænke en gang i begyndelsen af det nye århundrede kan det ske. Og så fordi hr. Schabowski, han ikke har læst de håndakter, han havde fået udleveret, da han skulle udtale sig på et pressemøde. Det er aldrig klogt af en minister ikke at læse de håndakter, der er udleveret til et pressemøde, og komme til at sige, udrejse, det er fra nu af. Og så styrtede folk ned til Bornholmerstraße, og så kender vi resten af historien. Men det, der så sker derefter, det er jo altså også lige væsentligt at holde fast i. Fordi så starter jo den proces, der fører til tysk genforening. Men vel at mærke tysk genforening i en europæisk ramme. Og det er der mange, der glemmer i dag.
Kunne I forestille jer, hvis Tyskland var blevet genforenet, uden at vi havde haft den ramme, som hed den europæiske union, hvor i det kunne ske? Og det førte jo så også til, selvom det bestemt var et budskab, der var svært at sælge i situationen, det førte jo så også til den udvidelsesproces mod øst, som bevares. Det gik hurtigt, og det var kostbart, men for pokker, det er noget af det bedste, der er sket i Europas historie. Det er den udvidelsesproces. Og prøv igen at forestille jer, hvis det ikke var sket. Og så har vi fået det Europa, der for os er naturligt i dag, hvor grænserne er blevet slidt ned. Gudskelov for det. Det er jo kun de ekstreme nationalkonservative kræfter, som man finder mange steder, der kunne drømme om at etablere grænserne igen. Tænk at være ung menneske i dag og kunne rejse frit i Europa. Kunne rejse hen over de grænser, der tidligere skilte mennesker og idéer og samarbejde og alt det. Tænk at kunne bevæge sig frit. Det er jo en gave, vi har fået, og en gave, som man skal sørge for at vogte. Så har Samuel lige mindet os om, at så viser det sig jo pludselig, at Fukuyama havde ikke ret. Historien var ikke død. Den fortsatte. Og det begynder vi så at se nu for alvor. Vi så det sådan set allerede for 6 år siden i Georgien, men jeg skal love for, at vi ser det i Ukraine i dag. Okay, det må vi så håndtere. Det burde ikke være så svært at håndtere. Det er et spørgsmål om at stoppe den nedrustning, der foregår i Europa for øjeblikket, og det er et spørgsmål om at stoppe smøleriet omkring en fælles energipolitik. Og der skete noget vidunderligt i Litauen i sidste uge. Der indviede de i Klaipėda et stort anlæg, der kan modtage flydende gas. Og de har en stor kontrakt med Statoil i Norge, der vil levere flydende naturgas. Det betyder, at der er slået det første hul i det monopol på energiforsyning, som Rusland har siddet på. Og blandt andet har siddet på, ikke fordi, der er jeg uenig med Samuel, det var jo ikke et udtryk for tillid, når vi byggede hele Vesteuropas energiforsyning, især Tysklands osv. Det var ikke et udtryk for tillid, det var et udtryk for grådighed. Og så russerne var dygtige nok til at bestikke udvalgte, især forhenværende politikere, for eksempel i Vesttyskland. Det vil jeg ikke gå dybere ned i. Men de her ting, det er sådan set svaret på det. Der er en anden udfordring for os i dag, som er mindst lige så vigtig som den, der kommer fra et fornærmet og voldeligt Rusland. Det er den indre mur, der begynder at dukke op igen, i og med, at nationalismen stikker sit hæslige ansigt frem rundt omkring i de lande, der fik mulighed for at deltage i den nye verdensorden, som grundstenen blev lagt til med murens fald. Det er det, vi oplever i dag, hvor der er noget, der prøver at trække i den anden retning. Det er noget, vi ser mest i øjnefaldene i Ungarn, hvor desværre en af mine gamle frafaldne medlemmer i det europæiske liberale parti, hr. Orbán, som var med der som ung, fræk Fidesz-mand i 90'erne, da jeg var formand for de europæiske liberale. Så jeg har ikke gjort det godt nok, for han har sandelig udartet sig i grim retning. Men vi ser det adskillige andre steder også. Vi ser, hvordan man ikke agter nok på den gave, vi fik dengang, da muren faldt, og vi fik mulighed for at bygge et fællesskab op, hvor grænserne er væk. Og det skal være min opfordring på den her fest, hvor vi fejrer, at muren faldt. For hvor var det vidunderligt, det der skete. Det er, at nu skal vi altså tage vare på den arv, som vi fik. I juni 1987 holdt USA's daværende præsident Ronald Reagan en tale ved Brandenburger Tor i Berlin. Det var her, han ytrede de senere så berømte ord: Mr. Gorbachev, open this gate. Mr. Gorbachev. Exactly. Angiveligt fik talen ikke så meget opmærksomhed, har jeg læst mig til, dengang, som man egentlig skulle tro, blandt andet givet jeres reaktion. Og det er meget muligt, at den ikke gjorde det, men jeg kan godt huske den. Og jeg kan også huske min egen reaktion, da jeg hørte de berømte 4 ord. Der var de.
Hvis jeg havde været en rigtig entertainer, så havde jeg sagt, det kan vi gøre bedre. Min reaktion var denne. Jeg rystede på hovedet. Jeg rystede på hovedet af det, som jeg opfattede som Reagans naivitet. Jeg betragtede ordene som, hvis man bruger et lidt gammeldags udtryk, det man kunne kalde for bragesnak, hvis I kender udtrykket, vidtløftigt, højdragende fantasteri. Men ikke desto mindre, så skete der jo det 29 måneder senere, at Berlinmuren faldt alligevel. Man kan diskutere omfanget af Reagans betydning for, at muren faldt. Der er nok ikke nogen tvivl om, at selve talen ikke spillede den store rolle med hensyn til det. Men man kan ikke diskutere det faktum, at jeg, og med mig mange andre, tog fejl i vores vurdering af den tale. Det var ikke bragesnak. Berlinmuren var den fysiske manifestation og den logiske følge af den tanke, at borgerne tilhører staten. Hvis borgerne ikke brød sig om staten, så var der noget galt, og der var vel at mærke noget galt med borgerne. Så måtte man spærre dem inde, eller rettere, man måtte beskytte dem. DDR-staten kaldte med svimlende orwellsk doublespeak konsekvent Berlinmuren for den antifascistiske beskyttelsesmur. Og mange af de selv samme personer på den danske venstrefløj, som støttede eller så gennem fingrene med DDR-styrets undertrykkelse, mange af de selv samme mennesker, de omtalte dengang i 70'erne og 80'erne ganske almindelige, fredelige danske parcelhusejere som liguster, fascister. Og jeg bliver helt rundtosset over, at nogen kan vende tingene på hovedet på den måde. Fascisme og kommunisme er to alen af et stykke. Begge ideologier gør borgerne til statens marionetter i en højere sags tjeneste, og det ender altid med undertrykkelse og for det meste med blodsudgydelser. At sætte en fredelig hæk rundt om sin have derimod, for at værne om sin familie og privatlivets fred, det er i sit væsen en antifascistisk handling. En anti-autoritær handling. Ligusterhækken symboliserer den private ejendomsret, boligens ukrænkelighed og civilsamfundet som modvægt til statsmagten. I det omfang Berlinmuren var en beskyttelsesmur, så var det en antikapitalistisk beskyttelsesmur. Den beskyttede staten og magteliten mod borgerne, og alle monopoler, ikke kun private, men også magtmonopoler, der er politiske, er truet, når borgerne har mulighed for at stemme med fødderne, mulighed for frit at vælge. Uffe var lidt inde på det, og der findes andre slags Berlinmure i dag. Han talte mest om dem ude i verden, men er der måske også nogen her i Danmark? Sådanne antikapitalistiske beskyttelsesmure, der tager andre former. Og jeg mener, de er her, måske ikke så alvorlige og fysisk manifeste, men de er her. Og det er mure, der som i DDR præsenteres som nogen, der beskytter borgerne. Men i virkeligheden så er det magtmonopoler, der søger at beskytte staten og statsmagten imod borgerne. Lad mig give et enkelt eksempel på dette fra et område, som vi beskæftiger os med her i CEPOS. Og nu bliver det jordnært. Jeg insisterer på, at det teoretiske og det jordnære hænger sammen. Og vi er en policyorienteret tænketank, så det skal jeg også have lidt af. Konkurrence på sundhedsområdet. Privathospitaler kan levere en langt billigere ydelse end offentlige sygehuse. De i gennemsnit koster 43% af den takst, som regionerne skal have fra de offentlige sygehuse. Det er altså under halv pris. Og på trods af det, så har regionerne de senere år reduceret brugen af privathospitaler fra
det allerede beskedne 3% under den borgerlige regering, til i dag sølle 1% af ydelserne. Og årsagen til regionernes besynderlige adfærd er jo enkel. De beskytter deres egne sygehuse imod patienterne, der kunne finde på at stemme med fødderne. Det er altså en lille Berlinmur, vi har at gøre med her. Systemet ejer patienten og skatteyderne. Og så spørger jeg, kunne man rive denne antikapitalistiske beskyttelsesmur ned? Ja, det kunne man sagtens. Det kræver kun en enkelt reform, nemlig at regionerne selvfølgelig ikke både skal være købere af sundhedsydelser og samtidig eje hospitaler, der leverer sygehusydelser. Det siger jo næsten sig selv. Så en løsning kunne være at gøre de offentlige sygehuse selvejende, så regionerne som købere af sundhedsydelser ikke har andre interesser at varetage end patienternes og skatteydernes. Så jeg siger til sundhedsministeren om den stærke begrænsning af patienternes frie valg: Mr. Hækkerup, open this gate. Mr. Hækkerup, tear down this wall. Er det bragesnak? Det vil jeg lade andre om at vurdere, men må ikke, at denne og andre af vores tids Berlinmure er modne til at blive revet ned? Der er nok at gå i gang med. Statsmonopolerne på velfærdsområdet er kun et eksempel. Andre kunne være EU's protektionistiske landbrugspolitik og politikernes stigende tendens til i gåseøjne at beskytte borgerne, der var den igen, imod deres egne valg. For eksempel valg med hensyn til, hvad de spiser, drikker og ryger, eller med hensyn til, hvad de er villige til at betale for en lejebolig. Vi har lige haft 75 års jubilæum for en anden slags Berlinmur, nemlig den midlertidige lejelov. Ja, alt er jo midlertidigt, og solen brænder ud en dag, og når den gør det, så kan det være, at vi slipper af med den midlertidige lejelov. Og når alt det er sagt, så bør man selvfølgelig anstændigvis huske, at der er steder i verden med langt højere, tykkere og mere klaustrofobiske Berlinmure, end det vi kender til i Danmark. Det må siges. Nordkorea er jo selvfølgelig et af de mest vanvittige eksempler, deprimerende eksempler, men også Cuba. Jeg har besøgt Cuba, og den kubanske blogger Joanny Sanchez har skrevet om, hvordan havet engang var et sted, der bandt Cuba sammen med resten af verden, og hvordan havet i dag er som en mur, der holder cubanerne indespærret. Og det er rigtigt, at når man færdes på Cuba i Havana, så ser man ikke længere både på havet, og årsagen er den enkle, at regimet ikke vil have, at borgerne sejler ud på vandet, for så kunne det jo være, at de sejlede et andet og bedre sted hen. Så staten ejer borgerne. For nogle år siden fik jeg lejlighed til at besøge Joanny Sanchez i Havana, og netop den der blog om havet som en mur havde gjort et særligt indtryk på mig, og som gave havde jeg derfor et lille stykke Berlinmur med. Der står et lignende stykke lige her udenfor. Det havde jeg taget med til Joanny. Jeg overrakte til hende, og så sagde jeg, at kubanerne ikke var det første folk, som havde oplevet at være spærret inde, og at det stykke Berlinmur, jeg havde med, var et stærkt symbol på, at intet folk kan spærres inde for altid. Tillykke med 25 år for Berlinmurens fald. Tak fordi I kom.